Hej alle sammen, nu er klokken. Den er... Hvad er den? Den er ved med 10. Jeg tror, det er 10 minutter i 10. Og vi er på vej ned, fordi vi skal se, om vi kan få Mathias' skæg der. Få det fikset til... Se lidt kogt ud, men vi skal have det fikset til kultuen. Så er vi tid kl. 11 til Matau. Så skal han få stusset og rigtig se pæn uge. Så nu skal vi lige finde ud af, skal vi gå op og pakke dine ting inden eller sådan noget? Jeg ved ikke, hvad klokken er nu. Ja, det kan vi godt. Okay. Vi går op og får pakket nogle ting. Og så skal vi have det i kl. 11, vi er blevet stust. Hvad laver du? Fint, jeg bare nu sidder nede. Hvad er din fineste form? Du har givet ham sådan noget kendt, og du spurgte, om den var god. Er den god kendt? Hvordan har du det med det? Det ved jeg ikke. Jeg skal bare lige vende mig til det, du ved. Det ser, jeg har aldrig set så stor altså, lige ud. Ja, det jeg skulle til at sige, det er noget anderledes, men du ser bedre ud, end det gjorde før. Ja, fyre! Kan I køre med mig, eller hvad? Hvad da? Goddag. Goddag, du. For satan. For helvede. Hvor er det fandme mig ind? Ja, jeg er over armen. Vi har travlt. Nikolaj. Goddag. Nikolaj. Jeg åbner lige døren hurtigt, fordi at min jakke sidder i den. Ja, okay, det er så hjemme. Er en øjestil en bitte dejlig en? Er du? Når jeg bliver en stor pige, så vil jeg giftes. Giftes med farmen, for farmen er så rar. Hvordan filmer du alt, mand? Vil du slappe af, mand? Har du noget at lave der? Slap dog af, mand. Så det er bare på at pukke ude, fyre. Kan du filme min der måler, der står derude og kigger? Måler? Ja. Du holder lige øje med, at vi ikke bare snyger. Du hørte, nu kan jeg ikke huske, hvad nummer han sagde, det var. Hej. Jeg kom lige i tanke om, at jeg slet ikke har sagt noget i vloggen om, hvor fanden vi er henne og alt muligt. Og vi har lige været op med Thomas Skov. Ja, den Thomas Skov. Og der har vi... Ej, nu går de her dæk ikke i stykker. Der har vi optaget noget, så spørger Kasper. Og nu er vi på vej... Nu er vi på vej op til Splay. Jeg tror, dækken er gået i stykker. Nå, men vi skal op til, eller jeg skal op til Splay nu. I hvert fald. Så, nu har vi sagt farvel til Mathias. Det gjorde vi egentlig ikke. Jeg hopper bare hurtigt i en taxa, og du vil næsten op til Splay. Så skal vi lige op til Hoffe. Og lige mødes med ham. Vi har fået gjort alt det, vi skulle. Nu skal jeg finde Mathias. Jeg tror, han er oppe i vores kammerat, Ruben. Så jeg skal lige finde ud af, hvordan fanden jeg kommer over til dem nu. Så er jeg ked af, at jeg har holdt det som en hemmelighed. Det prøv at se alt det her shine, vi har på os nu. Ja, det er perfekt, det der. Er det ikke det? Men så optræder vi i morgen. Ja. Ja. Selv. Det er så, hvem er så blitz på det lort, mand?
Så når den her min vlog den kommer op, ja. Så er der jo faktisk kun 4 timer. Ja, cirka. Plus minus. 4,5 timer. Til vi optræder. Så optræder vi. Det var faktisk meningen, at Jan skulle have optrædet. Prøv lige at fortælle, hvorfor Jan ikke optræder. Ja. Vi havde jo øvet ja. Og alt muligt her. Yes. Helt klart. Perfekt. Ja. Jans kone vælger at føde i Spanien. Jeg skal tro på at få til. Ja. Jans kone er gravid, vælger at føde i Spanien. Så nu er det bare mig og Hoffe. Så hvis det er lort, så er det derfor. Så er det Hoffes skyld. Vi er nogle stjerner nu, kan du se det? Ej. Det er perfekt. Ej, okay. Jamen, har du fortalt det hele? Ja, jeg har fortalt det hele. Nå, nå. Men altså, det er jo forfærdeligt. Jeg kan jo ikke... Jeg er jo ikke Jan. Nej, du er jo ikke Jan. Du er ikke sjov. Jeg er ikke til sjov. Nej. Ja.